What up boys, velkommen tilbage til endnu en episode i serien af mig, der forsøger at se, hvor mange totalt random ligegyldige draft challenges, jeg kan lave, før at det bliver kedeligt. I dag der skal vi lave intet mindre end den, der har det fedeste, det bedste hår, whatever challenge. Ja, det er meget subjektivt, men jeg ved selvfølgelig godt, at vi alle sammen sidder og tænker derude nu, Kraus, selvfølgelig er det dig, der laver den challenge der, fordi du er den med det fedeste hår på hele YouTube. Ja tak, tak for det. Men jokes aside, mine damer og herrer, vi skal selvfølgelig ind og lave det, vi kan se, vi er på skærmen her, draft on. Online, let's go, og ja, literally, jeg skal bare vælge den, der har det fedeste hår. Skal vi have den information, og vi går med en 4-4-1-1, tænker jeg, så vi får sådan lidt spredt rundt over det hele, og først og fremmest skal jeg vælge en kaptajn. Der er nogle vanvittigt gode her. Vi ser Mason Mount, han er faldet lidt af på den med sit haircut her på det seneste. Det er en mand, der, ja, der er kendt for at skifte lidt en gang imellem. Jeg er ikke så stor fan. Jeg tror, det jeg vil gå ud fra, det er, hvordan håret ser ud på deres kort, ikke hvordan det ser ud in real life, fordi det kan jeg selvfølgelig ikke huske for alle sammen. Jeg vil sige, Bruno Fernandes, virkelig decent haircut, men 100% den, jeg faktisk bedst kan lide, det er Di Natale. Også fordi manden, altså på det her billede her, er han selvfølgelig lige så gammel, som han er nu, men han er stadig oppe i alderen, og han har stadig bare, altså han har altså haft fantastisk kort, Di Natale. Så jeg vælger at gå med ham, og nogen vil måske sige, Kraft, det er bare fordi han har det bedste kort, shut the fuck up. Og ja, det er også true, men stadig shut the fuck up. Vi går med ham, og nede på center forward, så har vi det næste, hvor, ja, okay, ved du hvad, der nej. Jeg hopper over på en venstre kant. Det der her, det kan altså noget. Altså igen også bare, manden er oppe i, oppe i 30'erne, godt stykke oppe i 30'erne, og han nailer bare det her kort. Det kan altså noget, men jeg synes dog, jeg kan vælge at gå med Kingsley Coman. Jeg synes, det er klart det fedeste ud af dem her i hvert fald. Hopper videre til en center midt. Der er nogle belters her. Det er svært at se, fordi folk har de her dynamic images, som ødelægger det lidt. Personligt er jeg nok mest fan af Valverdes, tror jeg. Det er bare sådan lidt spændende, det er lidt cool, lidt fint. Vi skal også gerne have nogle lidt forskellige haircuts. Vi skal have repræsentation, forstår I. Indtil videre har vi faktisk kun, mørkhårede spillere. Vi skal måske have nogle lyshårede ind også. Eller en spiller uden hår. Iniesta, ja. Det er fejl, ved du hvad, det er sgu lidt tarkest det her. Jeg tror, vi vælger at gå med Neuhaus, det er den mest almindelige. Så respekt til ham. Der er nogle decent her, så jeg kan faktisk godt lide. Jeg kan både lide Sarkas, Kluivert og Sars. Man kan sige, Lucas Moura, igen, det med håret. Well, han er basically den sorte Opinji med det billede der. Faktisk ligner utrolig meget Opinji, bare hvis han var så. Jesus Christ, wow, det er skræmmende. Vi har også Gareth Bale, som kommer. Hvad fanden tænker manden på? Så jeg tror, vi går mest Mike Sarr på den her. Okay, der er noget her måske, og så alligevel, ved du hvad, ham her, Guillaume her, det er faktisk okay haircut. Det der i hvert fald, det er fucking tragisk. Theo Hernandez er fucking tragisk. Jordi Alba er faktisk okay også, men jeg tror, vi vælger at gå med, det skal være en af de her to her i hvert fald 100%. Jeg tror, vi går med ham her, Guillaume Citiar, eller hvordan fanden du udtaler det navn der. Så igen, altså det værste er, at man kan nærmest kun få dynamic images nu, så du kan ikke sådan rigtig få et ordentligt indtryk af. Men hvorfor fanden har han afslutvis et centerback-kort? Det her shapeshifters promo her, altså what the fuck, makes no sense, men okay, ja. Hvad jeg var ved at sige, det var, at det er svært at se sådan haircutsene 100%. Dog synes jeg, Salih Zubi må give respekt til en igen anderledes. Jeg kan lide det. Ham tager vi. Højre bakken her. Hector Bellerin, prøv at høre. Altså, jeg kan forstå, at han deler vandene med sit haircut. Jeg synes, den er så fed. Det her med, at han har det her sådan noget rigtig gamle, old school amerikansk look. Han ligner en pornostjerne fra 80'erne, altså. Jeg synes, det er blæret. Og med det, så skal vi bare fat på en keeper. Og så har vi faktisk gennemført start 11'eren. Ja, Pickford, nej. Ham her, Rocket, jeg ved ikke, om du siger det, men nej. Donnarumma, manden han er på alder med mig. Wow, Donnarumma har faktisk fødselsdag næsten præcis samme dag som mig. Han er født literally en dag før mig. Samme årsdag det hele. Fair play. Men ja, hvem har det bedste hår af os to, kan vi sige. Altså prøv at høre, Donnarumma spiller i PSG, har changed skies. Men hvem har det bedste hår? Just saying. Jeg tror dog, jeg vælger at gå med enten Courtois eller Jan Sommer. Jeg tror, det bliver Jan Sommer. Jeg kan faktisk godt lide det her med. Igen, vi får noget repræsentation. Her har vi så en, der rent faktisk har det her svedbånd, eller hvad man kalder det, pandebånd. I panden, sjovt nok, det giver faktisk spændinger for, det hedder pandebånd. Det sidder i panden. Det har jeg faktisk lige først opdaget nu. Inden vi hopper helt videre med draften, så skal jeg selvfølgelig, som altid, lige give et skud ud til de gode mennesker inden fra Enneba.com, som hjælper mig først og fremmest med at tjene et skies skud til dem. Men selvfølgelig også hjælper jer med at spare penge ved at handle hos dem, som I kan se på skærmen her. De har en hjemmeside, hvor du kan købe spil, og du kan købe skins, og jeg ved ikke hvad, alt muligt til PlayStation, Xbox, selv computer, you name it. Hvor det jeg plejer at gøre, at jeg går faktisk ind her, igen, jeg har nævnt det nogle gange, men stadigvæk, jeg kan virkelig anbefale, gå ind på de her PSN gift cards, så kan I købe de her for eksempel 400 kroner eller 200 kroner, som literally koster mindre end 200-400 kroner. Det er
bogstaveligt talt gratis penge. Så ja, kæmpestort skud ud til dem, der er link til videoen, som, eller til videoen, der er link til, til siden nede i beskrivelsen. Jeg kan virkelig anbefale det. De er, ja, jeg tror, de har omkring 5 stjerner inde på Trustpilot. Jeg har selv handlet der mange gange, og det har fungeret perfekt alle gange. Så jeg kan stærkt anbefale det. Hop ind og tjek dem ud. Og ja, når I har gjort det, så kan I bare hoppe tilbage og se resten af videoen her. Vi hopper ned på bænken, og Donnarumma, han kommer tilbage igen. Jesus. Målmanden har faktisk nogle virkelig... Ved du hvad? Nej, så alligevel, Marianne, han har sådan lidt... Der er lidt et buzzcut over det. Det kan jeg faktisk godt lide. Igen, vi skal repræsentere så mange som muligt. Vi får et buzzcut ind også. Jeg kan lide det. Og hoppe videre til... Jeg ved ikke engang, hvad jeg prøver på at sige her. Jeg synes, at Cuadrados først og fremmest er tragisk. Så meget kan jeg i hvert fald sige. Jimenez, jeg synes faktisk, der er noget cool over det. Der er noget cool over det også. Ham tager vi. Og hoppe videre til den næste. Okay, prøv. Der er noget, vi er nødt til at respekte her. Spinazzola. Det er jo den der, han har lige... Den der, hvad fanden er det nu, man kalder den? Det der cut, der lige går op. Jeg ved ikke, hvad fanden man kalder det, men det ser fucking bladet ud. Så ham tager vi. Oh my god, vi har Jack Grealish. Vi har faktisk muligheden for at tage Jack Grealish. Manden, der er kendt for sit hår. Blandt andet i hvert fald. Og at han har nogle totalt sindssyge læg på sin ben. Og fordi han er en kæmpe diver. Ja, jeg hader stadig Grealish. I know, I'm sorry. Men jeg vil sige, håret, altså det kunne være memes at tage ham bare på grund af igen håret. Men nej, han er, jeg synes sjovt nok ikke, det er særlig pænt. Og det har ikke noget at gøre med, at jeg ikke bruger mig Jack Grealish. Jeg vælger i stedet for at gå med Liam Bailey. Jeg synes, det er et clean ass haircut. Virkelig clean. Han ligner sådan en rapper, faktisk. Måske han skulle prøve at overveje den karriere i stedet for. Og vi har Team of the Year Messi. Jeg har jo altid synes, at Messi har haft det bedste haircut i fodbold. Right? Nej, okay. Det ved jeg ikke. Kan jeg overhovedet slippe af sted med at tage Messi her? Det synes jeg egentlig godt, jeg kan. Mest valgt også bare, fordi vi har igen Messi. Han er oppe i alderen. Han er oppe i alderen igen. Han er også for bare godt oppe i 30'erne. Han har stadig et clean haircut. Ved du hvad? Fuck it, vi går med ham. Og så må folk ned i kommentarer sige, det er bare fordi, at Messi er den bedste spiller, du bare kan have på dit hold. Ja, det har I fuldstændig ret i endnu en gang. I har fuldstændig ret faktisk. Der har vi Grealish. Grealish kommer frem igen. Det er faktisk nogle totalt tragiske valg, vi har her. Chiellini, Jesus. Det er sådan en hvid Opinji. Hvilket ikke nogen mening, fordi Opinji er hvid i forvejen. Men vi har Henderson, som jeg heller ikke... Jo, og så alligevel, jeg kan faktisk godt lide Henderson lidt. Jeg synes egentlig også, at Chiesa er sådan okay. Jeg tror faktisk, jeg går med Henderson her. Har 4 spillere tilbage. Ikke så mange flere valg imellem endnu. Clean. Jeg kan lide det. Ham tager vi 3 spillere igen. Den første af de 3. Mason Mount kommer frem. Well, Ernie. Der synes jeg bare, man må respect en mand, der går forrest. Og for some reason, fordi han er totalt syg hoved, I don't know why, vælger at klippe alt sit hår af, bortset fra forrest, hvor han har sådan et lille stykke. Jeg ved godt, at jeg ikke har det på kortet der. Jeg synes bare, når vi har at gøre med fodbold haircuts, det mest ikoniske fodbold haircut of all time, altså uden tvivl, er Nis fra den VM-slutrunde. Så ved du hvad? Fuck ja, jeg tager ham. Jeg har altså oplevet flere gange i de her draft challenges, at jeg ikke kan vælge ham, fordi jeg ikke tilfældigvis lige laver en challenge, hvor han passer ind. Nu gør vi det altså. Så shush, okay? Shush alle sammen. Vi hopper videre til de 2 sidste spillere. Wilfred Zaha har med længden den fedeste haircut her. Ham tager vi. Og den aller sidste spiller kommer her. Og der var ikke rigtig nogen. Det var meget antiklimatisk faktisk. Jeg tror, at ham her, Kalle Rabeck, har et decent haircut. Jeg tror, jeg siger herude. Jeg kan literally se det. Jeg synes, han har et decent haircut. Og så kan vi have valgt en træner. Ja, hvem har det bedste her? Wow, det er faktisk ret clean, det her. Der er faktisk nogle stykker. Som jeg sagde, vi skal have repræsenteret alle haircuts i den her challenge her. Så derfor vælger jeg at gå med den skældede. Så har vi altså også fået den kryds af listen. Det gør vi Paco Lopez. Velkommen ind på holdet, min ven. Vores rating bliver i alt 88, tror jeg, 51 holderen. Men vi skal selvfølgelig lige ind og have ændret lidt på det. Yes, jeg fik taget kig på det, og jeg tror nogenlunde, det her er det bedste, der kan gøres. Der er sikkert et eller andet, der kan ændres her. Jeg ved ikke hvad, og jeg har heller ikke tænkt mig at sidde og spille al min tid på at kigge. Men jeg synes faktisk, jeg fik gjort en del her. Fik selvfølgelig først Ani, inden det hjælper rimelig meget. Så kører vi lidt noget CAA her. Vi får både noget Manian, vi får ham her Kalulu, Spinazzola, Berardi ude på højre kanten. Lige et enkelt link også her, det uruguayanske link mellem Valverde og Jimenez. Det kan også noget. Og så har vi selvfølgelig en bænk bestående af Messi og Sanchez. Jeg tænker ret obvious, at vi skifter de 2 ind på kanterne, når kampen går i gang. Og udover det, så tror jeg faktisk bare, det her holdet, vi ruller med. 90 rating, 89 holderen. Jeg synes, jeg faktisk endte med at blive ret decent. Det er faktisk kun et par spillere, der slet ikke passer ind overhovedet. Så ja, mine damer og herrer, lad os bare komme ind i en kamp. Og det hold, vi står overfor, det bliver det følgende hold. Okay, ser decent ud. Der er en Zlatan, en Jack Grealish, min ærkerival. Fornuftigt spil det her. Dina Tarle. Vi har ham bagerst. Vi ser Sanchez lige blevet skiftet ind, mine damer og herrer. Gør det til 1-0. Come on. Oj. Fornuftigt det her. Jeg ved ikke, var det dårlig aflevering? Det var det måske. Ja, det var måske en dårlig aflevering. Det er fornuftigt det her. Chip og keeperen. Vi får den igen. Det er røvheldigt. Det er røvheldigt mål. Men vi tager det. Come on.
Se, det her, det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Det er fucking Grease, der scorede. I'm out. Ses. Oh shit, vi er i gang igen. Fucking hell, fucking hell. Oh shit, det er ikke godt det her. Hvorfor skulle jeg lave sådan en dum joke? Goddammit. Ja, jeg tror bare, jeg hopper ud af vinduet. Oj, det er smukt. Di Natale, come on, dobbeltmålscore. Come on, vi er tilbage igen, mand. Sit down. Sit down. Okay, Messi, han er igennem. Let's fucking go. Højrebenet, lad os bare prøve afslutningen. Ja, okay. Ikke så skidt igen. Vi har den endnu måske. Dommer. Ruff. Straffe. What? Come on, så kører vi. Ja, tak. Ja, tak. Vi har Sitja. Eller hvordan du end siger det navn igen. Jeg har stadig ikke helt fattet det. Sanchez just her. Og til venstre skøjten var måske en dum. Det var en forfærdelig idé, jeg kom på. Det er super bare skudt. Åh, jeg havde læst den der, men han når at få den igennem. Come on, Zlatan. Ja tak, godt taget keeperen. Og vi får den clearet. Puha. Åh, var det dumt. Skidt. Det er så skidt. Det er utrolig skidt. Det er meget, meget skidt. Erni, come on, det er bare Militao, det er bare Militao. Okay, og det er nemlig bare Militao, vi tager bolden fra ham, come on, Erni, roulette, oh my god, han sætter spilleren, og jeg forstår ikke, hvordan han ikke scorede der, what the fuck, hvordan scorede han ikke der? Det er ikke godt det der. Det var det mindste, Grealish har scoret. Vi tager det, og så er han lige ude til 3-3. Damsgaard med bolden nede på kanten, det kan godt blive farligt det her. Hvem kommer til den? Ingen udover ham. Puh, ja, der vi er heldige, at han er på plads inde på stolten der, mand. God bold i dybden her til Sanchez. Come on. Han tager den ned. En mod en mod keeperen. Sanchez! Are you kidding me? Are you kidding me? Kom på, roligeren. Jeg synes, jeg kan læse mig fart i. Oh my god. Oh my god. Så ikke fucking under mig, han går ned og scorer nu. Come on. Bare så længe det ikke er Grealish, så kan jeg sådan set leve med det. Så længe det ikke er Grealish. Der er ikke offside. Offside! Oh my fucking god. Friløber med Sanchez. Skyder den op på overliggeren. Hammer den op på overliggeren. Og så går han ned og scorer bagefter. For fuck sake. Og vi er 85-86 minutter nu. Det er også et træls tidspunkt. Det er den sidste mulighed nu. Messi. Erni har den. Det er så godt lavet det her. Erni, come on. 1 minut til side. Det skal være nu. Aller sidste mulighed. Let's go. Lægger den ind her. Erni igen. Sidste mulighed. Goddammit. Oh my god, det værste er, jeg føler egentlig, vi havde mulighederne der. Vi får en 2-0, vi får en 3-2. Har en masse gode chancer, faktisk. Erni var meget skuffende, men der var så også bare sådan 5 folk på ham konstant. Og ja, min modstander var bare bedre til at udnytte sin chancer. Det må vi selvfølgelig give ham. Så ja, han havde også en del boldbesiddelse. Rent statsmæssigt igen. Expected goals, hvis man kigger på sådan noget, synes jeg egentlig, ja, vi havde fortjent at vinde, vi havde klart de største chancer. Han fik bare mest ud af sine, som sagt. Så ja, Messi GOAT vandt simpelthen. Skud ud til ham, skud ud til Messi, for åbenbart at være the GOAT, og ikke skud ud til Jack Grealish. Hey, en draft bulletpakke, så har det ikke været helt skidt jo. Det er en gratis omgang. Come on, big up EA. Well, og med det, mine damer her, så var det det for alt i den her draft challenge her. Vi fik prøvet noget nyt, og det var faktisk meget sjovt at lave. Og det var egentlig også griner nok at spille. Så ja, jeg håber, I nytter at se med alle sammen derude. Hvis der er nogle idéer, I har til andre draft challenges, jeg kan lave, så fyr dem ind i kommentarfeltet. Og ja, alt hvad jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til at se mere, og vi ses.